Jamen, det er så en lille video af mit første indtryk af min nye drejebænk, MC2032VS, fra Trædrejebutikken. Og jeg har lige prøvet at dreje en lille skål i asketræ. Ja, førstehåndsindtrykket, når man lige står foran den og har fat i den her drejebænk, det er jo, at det er utrolig kraftigt og godt og solidt lavet. Ja, hvis man sådan lige skal køre de enkelte dele igennem, så er der vangen. Det kan man jo sige, den er der jo ikke så meget teknik i, men det særlige ved den vange her, det er, at der er ikke mindre end i hvert fald, ja, der er jo 5 muligheder for at placere en forlængervange, enten til drejning af større skåle eller til længere emner. Der er en mulighed der, en mulighed der, en mulighed der, og så er der de samme 2 muligheder her og her. Benene er også gode, kraftige og tunge, skulle jeg helst at sige. Ja, på vangen er der pinoldokken, som kører rigtig, rigtig godt. Og ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget udlæg den har. Den kan måske tage 10 cm. Kan låses, når man har den i den stilling, man vil have. Der er et lille hemmeligt rum. Eller hemmeligt er det jo ikke, men hvor man kan have lidt forskellige pinoler og låspæl og hvad man nu ellers synes, der kunne være sjovt at komme derind i. Ja, det er vist, hvad der er at sige om den. Den kører glat og fint på vangen, så langt så godt. Ja, døren smækker lidt, det blæser meget udenfor. Så er den her drejebænk med standard swing-away-funktion. Det kan man jo synes om, hvad man vil. Hvis jeg havde lidt mere plads, så var det sikkert rigtig smart. Lige nu der er drejebænken simpelthen nødt til at stå så forholdsvis tæt på væggen, så jeg får nok ikke 100% glæde af det. Men det er med, og swing-away, der er nogen, der ikke ved, hvad det er. Det handler om, at man kan køre sin pinol derud, og skal jeg se, om jeg kan gøre det her samtidig med, at jeg filmer. Så løsner man lige en lille fingerskru der, og så kan pinoldokken komme lidt af banen, når man skal stå og dreje ind i en skål for eksempel. Så kan det være meget rart, den ikke lige sætter i vejen, især hvis man har lavet en spids pinol sidde på. Svinger man den bare lige tilbage og spænder fingerskruen her, så er den på plads igen. Sådan. Så er der anlægsholder og anlæg. Som standard er der et 32 cm, mener jeg det var. 32,5 måske endda. Centimeter anlæg med. Nej. 35,5 cm anlæg med. Det kan i hvert fald tage de fleste opgaver i længden. Rigtig, rigtig solid og kraftig med en 1-toms stamme på. Så lige til den lille opgave, jeg har prøvet her, der har det i hvert fald virket perfekt. Jeg har valgt at købe en lille ekstra, et lille ekstra anlæg med. Det er så ikke standard til maskinen. Et 200 mm. Og det er mere for at have til de lidt mindre ting, hvis jeg skal lidt dybere ind i en skål, så uden at skal helt ud på kanten af anlægget, på det store anlæg, så tænkte jeg, det var ret at have. Yes, så kommer vi til motorhuset. Det er også et godt, kraftigt 2,2 kW motor. Det er 3
hestekræfter. Så det tænker jeg er rigeligt kraftigt til det, jeg skal lave på den her. Tal 2032 dækker jo over, at man kan dreje emner, som er 20 tommer eller 50 cm i diameter. Det vil sige, at der er 25 cm frihøjde mellem vange og spindel. Det kan man jo så øge, hvis man drejer motorblokken ud. Det vender jeg lige tilbage til. Jeg oplevede faktisk, at selv på en relativ lille skål her, fordi jeg har bælte stående på høj, så er der ikke så mange eller så meget bundtræk i den. Der skulle jeg nok have skiftet bæltet over på lav. Det kunne faktisk bremse den lidt, men det var så heller ingen sag at skifte over. Til gengæld så kunne jeg komme helt op på 3550 omdrejninger i minuttet, hvis jeg havde haft brug for det. Jeg tænker til skåledrejning, der er det nok på den lave gearet indstilling, jeg bare skal have den til at stå. Så ja, det er nemt at indstille. Man skifter bælte ved bare at sænke eller løfte motoren, og så, hvad hedder det, så flytter man bare bæltet over på de andre ramskiver, og så sænker motoren igen og lige spænder den fast, så det er i orden. Ja, jeg sluttede af med at have en spændpatron på. Der kører jeg Vigmark, men der findes jo mange gode mærker, men jeg er bare glad for det. M33 gevind. MK2 Dorn i både den ene og den anden ende. Og de kalder det en nyudviklet slagstang. Jeg kan lige mærke til spidsen der i noget kovre eller messing, som er et blødere materiale end dornerne, så man ikke ødelægger dem. Lidt sjovt, så kan hovedet faktisk, eller håndtaget kan faktisk virke som sådan ekstra slag. Vi kender det fra sådan en kløvestang. Så det virker da fint. Så tjek på det. Ja. Så er der hele historien med, at motoren jo selvfølgelig kan flyttes og drejes. Der sidder sådan en lille lås hjemme på bagsiden. Sådan der, så er den låst op. Og så kan motoren skubbes fra side til side. Det glider rigtig godt, men selvfølgelig skal man lige tage ved, fordi den er tung jo. Og hvis man vil dreje motoren, så der sidder en krans indenunder med, jeg kan ikke huske, om det var 5, tror jeg, forskellige indstillinger. I princippet kan du jo låse den, hvor du vil. Jeg har faktisk ikke prøvet at have den frem til den hakker. Lad os se, hvad der sker. Bum. Så var der en der, og så låser du motoren fast, og så skulle det efter sigende være utrolig nemt at stå og slibe her. Jeg tænker ikke, at den her indstilling er nødvendigvis er til at dreje skål. Der vil jeg nok køre den helt om i 90 grader, og så have forlængervangen på her, i hvert fald hvis jeg skal bruge det der anlæg. Jeg ved, at man kan få anlæg, som egentlig står bare på gulvet, og så er jeg jo lige pludselig ude i og faktisk kan, ja, sådan helt teoretisk, dreje en skål på. Hvor langt er der ned til gulvet? Der er 1,20 meter. Så kan jeg lave en skål på 2,40 meter. Kommer nok aldrig til at ske. Men en skål på en 70-80 cm er jo ikke urealistisk. Eller et fad vil det jo nok mere være. Så sikker på, at motoren skal nok kunne trække den. Især hvis jeg får den om på lav gear. Så ja, som sagt, den motoren kan sådan set svinge hele vejen rundt. Skal vi lige skubbe der. Ja, det kræver selvfølgelig lige at låse op. Så kører det hele lidt nemmere.
Så kan man faktisk lige klik. Og når så du har kørt den tilbage i den her stilling her, så sætter man lige medbringeren i her, og så kan man lige køre, hvad hedder det så, pinolen ind til, så man kan få den fuldstændig lined up i, så det er spids mod spids, inden man låser den fast. Sådan der. Det der skal lige væk, så det kan falde af. Men jo, og så er der selvfølgelig hele styringen, den skal vi da også lige have med. Det sidder på en magnetboks, så den kan man flytte lidt rundt med. Nu har jeg sat den her, bare på et eller andet sted at starte, skal man jo. Og nødstop er der på. Det er startknappen, når jeg trykker på den. Så kommer der lys i displayet her med omdrejningstælleren. Omdrejninger styrer vi lav til høj. Hvis vi sætter den på lav, altså helt lav, og vælger fremad på omdrejninger, så sker der ikke noget. Når jeg så begynder at dreje her, så begynder motoren at køre rundt. Det laveste jeg kan få den til at køre på, lad os lige se, det laveste jeg kan få den til at køre på, på den høje gearing er 200. Hvis du så antager, at den er 1-3 i den anden, så er vi jo nede omkring 60-70 omdrejninger, når vi starter op på den lavgearede. Så og så er det ellers bare at dreje på knappen, og så stiger omdrejningerne bare. En anden god ting, det er, at hvis du lige skal have et ophold for at indstille landet eller noget, så slukker du, og så tænder igen, så starter den op på det antal omdrejninger, du havde den på, da du slukkede den. Så det er en anden god ting. Sluk. Jamen, jeg tror egentlig nogenlunde, at det dækker min gennemgang af drejebænk MC-type-32VS. Og sådan lige mit første håndsindtryk her. Det er rigtig godt. Jeg skulle gerne have drejebænk her i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Og jeg glæder mig til at komme i gang med at dreje lidt større emner. Når nu jeg finder noget træ til det. Tak for det, I kiggede med.